Hej. Jeg havde ikke set dig der. Nå, hej alle sammen. Jeg hedder Simon, og i dag vil jeg snakke med jer i et kort øjeblik. Der er mange, der har spurgt mig faktisk, om hvorfor jeg går rundt i min hus sådan her. Og det gør jeg, fordi at jeg ved ikke, hvad jeg ellers skal lave. Det er jo kedeligt bare at sidde, hvis jeg sidder sådan her. Så kunne jeg jo gøre det, at jeg kunne sidde sådan her, og så kunne jeg gøre sådan her. Bare for at vise jer, hvad jeg bruger og sådan ting, og vise random ting, der er et billede. Men det gider jeg ikke. Sådan gider jeg ikke lave mine videoer. Jeg går rundt i mit hus, for det er sådan, jeg gør. Det eneste, jeg vil snakke om i dag, står på titlen dernede, på grund af den nye YouTube-layout siger, at det skal stå dernede, i stedet for ovenover. For det er ikke en titel, der står ovenover mere. Nu er det en undertitel, teknisk set. Det er det jo faktisk. Haha. Nå. Men som titlen siger, så står der Snapchat, og kan vide, hvad det betyder. Det betyder, at jeg har lavet en Snapchat, som I kan adde, joine, sende billeder til osv. Hvis I har lyst, og hvis I har en iPhone, iPad, iPod Touch, iPod Shuffle, iPod Nano, iPod. Ja. Hvis I har sådan en, så kan I adde mig på Snapchat, og så vil jeg sende et billede tilbage til jer i løbet af den tid, som at jeg finder billedet på, bla bla bla. Ja. Og jeg hedder Simon Langhoff derinde i et ord, det vil sige altså sådan her. Hvad gør vi? Jeg tester et nyt app ud, som filmer, og så når jeg er færdig med at filme, så lægger den det op automatisk på YouTube, og det er jo lækkert. Okay, jeg hedder derpå. Nu lægger vi der lige her, imens vi snakker. Det står også i beskrivelsen, bare lige hvis I ikke gider vente. Sådan der. Jeg hedder Simon Langhoff i et ord. Og ja, det er den I skal adde, og så sender jeg et billede tilbage til jer, hvis jeg keder mig. Jeg har allerede skrevet med et par stykker, jeg har allerede snappet med et par stykker. Så ja. Og der er ikke nogen begrænsning på, hvor lang tid du må snappe. Du må snappe hver dag, hvis du har lyst til det, eller hvad du vil. Men ja, add mig, Simon Langhoff på Snapchat, og det var sådan set bare det, jeg vil sige. Ha' det godt, til vi ses igen.